Velkommen til den her blog. Ja, vores kanal. Blog-ting. Vi har ikke noget navn til den endnu. Nej. Selvom vores brugernavn, det der pop, du røv. Det er, men altså. Whatever, mand. Så lidt irriteret derude. Ej, jeg hedder Sara. Ja, jeg hedder Katrine. Ja, og vi er fra Sjælland, ikke? Fra Vestjylland. Okay. Oh my god. Og mere kan vi ikke sige. Nej, fordi så bliver det sådan alt muligt. Oh my god. Okay, bare lige hvis nogen var i tvivl, så var det den lyd, jeg lavede med min mund. Så. Men subscribe to vores channel. Ja. Til vores, Skriv, hvad det skal til handle om. vores kanal. Det er fordi, jeg laver også en kanal, hvor jeg snakker engelsk. Så det er sådan lidt ikke? Bare skriv, hvad vi skal lave, hvad det skal handle om, ikke? Ja, vi gør det hurtigt, fordi vi er meget dumme, ikke? Kig i numsen. Alle hader mig bare nu. Hvorfor det? Har lagt sådan ting, den er spilting ud på nettet. De bliver ved med at sende den til jer, eller hvad? Ja, og så får de et chok, og så fuck that. Oh my god. Ja, det er mig. Burde næsten vise den. Men det gør vi ikke. Ja, jeg kan lære det. Vi laver sådan en lille link, ikke også? Ja, vi sætter linket dernede. Og den dame især er rigtig rar. Ej, hun er bare vildt pæn. Love to her. Hun er rigtig køn. Ja. Nå. Ja. Farvel. Og det er tis.